Peters jul, tredje del, i mørkningen juleaften. Vi sov af glæde kun lidt i nat, og dagen har været så lang. Nu har vi os her på skamlerne sat. Fortæl en historie engang. Vi ved, du over 100 kan, mens far og mor gør træet i stand. Fortæl, lille bedstemor, gør det. Åh, men en som er lang, at tiden kan gå. Og bedstemor fortæller, hver juleaften netop nu, når julegrøden koger, der vandrer, Peter, hører du, igennem aftenens tåger, med store kanestøvler på, den gamle jul til staden. Fra vinduet kan man se ham gå på sneen gennem gaden. Et dejligt juletræ han bærer, det største vist i skoven. Hans skæg når lige til hans knæer, og på hans hat for oven et lille julelys, der står. Det stråler, og det skinner på næsen og de hvide hår, og på hans røde kinder. Og gade op og gade ned sit træ han om vil bære, hvor alle bo bestemt han ved, derpå kan vist man være. Ved husets dør han stille står, og lytter meget længe. Han vide må, før ind han går, om der er slemme drenge. Og hører han, at far er vred, imens han træet tænder. Han rokker straks af trappen ned, og ud på gaden renner. Men hører han, at far og mor er glad for deres drenge, imens de pynte julebord og lys i træet hænge, der ler den gamle julefar, og ind i stuen smutter. Sit lys fra hatten ned han tager, det funkler og det futter. Med det han hen til træet går, og nikker i det samme, straks fra hvert lille lys, der står en klar og dejlig flamme. Se, der hvor julen ej gik ind, hvor ej han ville tænde, har lysene et dårligt skin og vil slet ikke brænde. Men der hvor julen har dem tændt, de stråle og de skinne, og derpå har nu let man kendt, om julen var derinde.